Nu vil vi så prøve at kigge på et konkret eksempel igennem en opgave. Og vi har fået givet den opgave, der hedder, at en model for en solsikkes højde i centimeter som funktion af tiden målt i døgn, og så har vi fået opgivet den funktion, der hedder f af x lige med 13 over e i minus 0,1 x'te plus 0,05. Og det angiver altså solsikkens vækst. Så skal vi så bestemme, hvad f er, altså funktionsværdien er for f af 0, og hvad funktionsværdien er for f af 30, og også når f af x nærmer sig uendelig. Det har vi så gjort her nedenunder. Først så har vi opskrevet formlen for den her funktion, og har så lavet WordMath regne det. Vi sætter det ind, og f af 0, det får vi ud til, at det bliver 12 cm. Og kigger vi så efter 30 dage, altså f af 30, der er solsikken vokset til en højde på 130,28. Og kigger man så på det, der er ved logistisk vækst, er også, at den har en øvre grænse. Og den øvre grænse i den her funktion, det er så, at vi laver en grænseværdi for f af x, og vi lader den så gå imod uendelig. Og gør man det, så finder man så ud af igen via WordMath, at funktionsværdiens maksimum værdi, det bliver 260. Vi har så også tegnet den her funktion. Den røde funktion, den angiver solsikkens vækst, og vi bliver så også i opgaven bedt om at skulle finde det sted på funktionen, hvor at den har sin største vækstrate. Og det gør man så ved først at finde f-mærke, som vi har tegnet ved den blå streg her. Og når vi har fundet f-mærke, så skal man, det er jo så den differentierede funktion af vores grundfunktion for solsikken. Og hvis man så igen differentierer den differentierede langt ude, men sådan gør man, så kan man finde maksimumværdien, altså der hvor at f af x, f-mærke af x har sin maksimumværdi. Og det ser vi der på toppen af den blå. Og det har vi så igen gjort igennem WordMath. Og regner man det ud, så får man en maksimumværdi, en maksimum vækstrate kan man sige, på 29,96. Og ud fra det kan vi så udlede, at logistisk vækst, det kan bruges i noget helt konkret, som for eksempel væksten på en solsik.